Sådan her plejer der at se ud på Brøndby Vesterskole. Masser af liv og mange elever. Vi flytter skolen hjem. Det er det, der er tale om. Vi lukker ikke for funktionen skole, men vi lukker for den fysiske ramme, der hedder skole. Og så ellers sætter jeg og laver planer for de næste 2 uger. Men i denne tid er det hele vendt på hovedet på grund af coronavirus, og gangene på Brøndby Vesterskole står tomme. Der er sådan lidt speciel stemning, synes jeg. Men eleverne er søde, de kommer, og de henter deres ting, og det er ligesom, de godt kan se alvoren i det. Skolen følger naturligvis alle anvisninger, men det er specielt med en skole uden elever. En skole har det bedst med, og lærerne har det bedst med, og jeg har det bedst med, at der er elever her. Selvfølgelig skal der være elever på en skole, det er det, der er det normale. Elever og studerende på alle uddannelsesinstitutioner er foreløbig sendt hjem i 2 uger, og hos Teknisk Service mærker man også forandringen. Det er underligt, når man går på en skole med 750 elever, og der ikke er nogen på skolen. Det vender man så ikke lige til. Det er altså skolegang hjemme. Elever hentede fredag bøger og andre ejendele, for godt nok er skolen lukket, men alle modtager undervisning over digitale platforme. Jeg tænker ikke, det er så godt, fordi vi kan få mere ud af det herovre. At vi skal skole eller hjemmearbejde, det tænker jeg ikke er så godt for nogen, men det er lidt uhyggeligt, tænker jeg. Vores lærer, de lægger nogle lektier ud, som vi skal lave. Og så tænker man bare tager det stille og roligt og ser, hvad der sker med corona. Også på Brøndby Vesterskoles lille afdeling fra 0. til 3. klasse er skolegården tom. Det er jo sådan lidt en blanding mellem, at vi jo alle sammen godt ved, hvor alvorligt det er. Krydder sådan med et snas af sommerferiestemning, at alle børnene er væk, og vi er her. Og så kommer de jo stille og roligt og henter nogle bøger og sådan. Men det er jo mærkeligt at være her. Det er meget mærkeligt at være her. Det er en meget anderledes dag, kan man sige, fordi nu går vi og får ryddet lidt op og får fundet ud af, hvad der skal ske rundt omkring. Og vi afventer videre. På et tidspunkt vender alle tilbage, og her får specielt de større elever travl op mod eksamen. Vi kender tilbage fra 2014, hvor lærerne var lockoutet i en periode op til, og hvor man lavede en plan og en revurderet plan for, hvordan man gennemførte eksamener, både de skriftlige og de mundtlige. Det ser jeg, at det kan man også sagtens arbejde med. Så selvfølgelig savner vi da ungerne lidt. Det har da også været rart, de har været her.